Det går F-R-A-N-K op i den her bitch. I ved hvad det fucking er. Illegal TV har trukket mig ind her, bare for lige at fortælle lidt om, hvad fanden der foregår, hvad der sker inde i hovedet på Frank Goodfellas, både med rimene og med, hvordan jeg sætter mine ordspil op. Udover det, hvad for nogle artister, som jeg godt kan lide, hvad for nogle samarbejder jeg har, så jeg skulle tage det fra den ene ende til den anden ende. Jeg har lyttet til rigtig meget rap. Jeg har været forelsket i rap siden barnsben. Altså vi snakker om 8-9 år gammel. Mor hun havde Tupacalypse liggende derhjemme i skuffen, og jeg fandt den en dag, lyttede til den, så jeg bare synes det var det sygeste. Og hvad kalder man det for? Alt det røg over til hvor vi er nu, men igennem al den tid jeg har lyttet til hiphop, og jeg har lyttet igennem hvad der er og sådan noget, så har jeg fundet ud af, at de hele tiden flowsene ændrer sig hele tiden. Flowsene, hele tiden nye flows, hele tiden anderledes flows, hvor at ordspillet, ordlejene, symbolerne, vendingerne, de var stadig de samme. Hvor mange har ikke hørt om cooking crack in the back of the kitchen eller et eller andet, du ved, let my gun, shoot you, run, I loot you, du ved. Alt sådan nogle lette rim, hvor jeg så synes, at okay, på dansk der manglede de måske lige det der, hvor vi kunne skubbe rimene op, hvor vi laver ordspillene med dem og får ord til at lyde som ord. Ligesom når jeg siger, jeg føler mig som en landmand, der rykker cocaine, du ved ikke. Det burde jo være lige derude af at forstå, men for nogle mennesker, de tror umiddelbart, at jeg er bare en landmand, der rykker cocaine derude. Så det glæder mig faktisk rigtig meget at se, at de mennesker, som der er i spillet lige nu, det er den måde, de løfter det op på. Ikke? Danske artister, jeg synes, at de har fået mere indforståelse om, hvad det er, som de laver, og hvad det er, som deres mål er med deres tracks nu. Før i tiden synes jeg bare, at det var druk og øl og humle, eller andet. Hele tiden det, ikke? Men nu, jeg kan godt se, at der er nogen, der har nogle Illuminati-trip kørende, der er nogen, der har deres gangster-trip kørende, der er nogen, der er inde midt imellem. Så er der alle dem, som der har andre emner, som man slet ikke vidste, der var inde imellem. Ligesom en mor, der begynder at rappe, og hun har barn og sådan noget der. Så hvad fanden ved du om, hvad en mor og have barn, mindre du er i situationen. Så det er altid noget jo. Af de artister, som jeg lytter til på dansk, I skal holde øje med. Getaway, 100%, han er også med i Karrierekanonen, tjek hans side ud. Marcus Smarts, 100%, han er også med i Karrierekanonen, tjek hans side ud. Hvem mere? Dean Thompson, sanger, han er også på Karrierekanonen, tjek hans side ud. Selvfølgelig mig selv, tjek mig ud. Også ind på Karrierekanonen. Engelske artister, som jeg synes, der gør det godt her for tiden. Der har vi artister som Meek Mills. Ham synes jeg gør det rimelig godt her for tiden. Ikke fordi han er den klogeste eller hans ordspil, det er det vildeste, men bare energien han lægger i alle hans numre. Den energi du får blæst i hovedet, det er noget helt andet end alle de der andre rapper, som der har været derude. Hvem mere? Loaded Lux, jeg synes han er for sindssyg, en af mine yndlingsrapper. J-Rock, sindssyg, en af mine yndlingsrapper. Arsenal gør det sygt, men det er mere battle rappers, ikke? Ligesom Loaded er battle rapper, han gør det for sindssygt. Arsenal er battle rapper, han gør det for sindssygt. Sue Surf, battle rapper, han gør det for sindssygt. Head Eyes, battle rapper også. Jeg synes også, han gør det for vildt. Ja, det er faktisk mest det, jeg lytter til. Bare battles. Uden beats eller noget som helst. Jeg har lyttet til så mange beats, og i gang imellem så lytter jeg bare til det, jeg kan lide rap musik. Det er tekster, og de spiller nogle fede tekster, hvor man bare kan høre det og forstå det med det samme. Samarbejdspartnere. Wow. Jeg har arbejdet sammen med alle, tror jeg. Næsten. Jeg tror næsten, jeg har arbejdet sammen med alle herhjemme. Og dem, jeg ikke har arbejdet sammen med, så glæder jeg mig til at arbejde sammen med jer på et tidspunkt. Listen den går fra drengene fra BOC til Wafande, til Alex, til Joey Moe, til Louis Vending, til Obior for DK, til ja,
spørger dem. Et eller andet har jeg vel lavet med dem på et eller andet tidspunkt. Ud af de her mennesker her, der arbejder jeg stadig sammen med G-Street. Og G-Street, det er så tøjbutikken, som der ligger nede i Badestue-stræde, som jeg også er sponsoreret af. Wicked One, som der sponsorerer mig også. Forhandles kun i G-Street, og så i de outlets, som der køber af dem. Og hvad mere? Illegal TV arbejder vi med. Hold øje med det. Det blower op snart. Hvis vi ikke allerede er blået op, det ved jeg ikke. Hvad noget hedder... Hvad mere? Panic Room. Ja. Supersonic. Graven arbejder vi lidt med. Og ja, jeg tror det var det. Det var listen af ting. Danske artister, rap flows, engelske artister og samarbejdspartnere. Okay? Hold ud.